lige trykke play i fjernsyn. Jeg har... Ja, kan du lige komme herover? 140. 2 sekunder. Kom on. Du kan ikke tage begge ting, når du har telefonen i hånden. Læg den væk. Hvad for noget? Jeg spiller kun sammen. Okay. Ja, ja. Her, tag lige en klud så. Ej, jeg har taget godt med den. Nej, men bare lige tag en klud. Der er vel kun en klud. Vi har ikke nogen blå klud. Tag lige en i... Emily, mange kan du spise. Det er små råbrødder. Kan du spise 2? Husk at kigge på gamle dage. Husk at de dato. Det her det er gammelt. Jeg har lige købt det. Nå, Så det håber jeg ikke. så er det noget. Hvornår var det, du har købt det? 2 dage siden. 2 dage. Og nu er sulten. Ja. Vi laver rundt af sommer. Spacen. Emily? Hvor er det? Hvad? Ja. Jeg vil gerne have, at I lægger telefonen. Der er ingen telefon.